Nu skal vi have indhold. Ved siden af mig står Hans Henrik Bylov. Han er forskningsansvarlig overlæge på intensivafdelingen på Holbæk Sygehus. Han vil de næste godt vel en halv time skitsere juraen på området, fordi hvad er reglerne egentlig for det her område? Hvad er reglerne for livsforlængende behandling, når man som læge eller sygeplejerske eller andet sundhedspersonale står med alvorligt syge og svækkede patienter? Hans Henrik han vil gennemgå to vejledninger fra Sundhedsstyrelsen og blandt andet også fortælle om den norske lovgivning, som efter hans vurdering er en god slags kogebog til, hvordan man som læge eller sundhedspersonale skal gøre i de her svære situationer. Ja, nok for mig, Hans Henrik, værsgo. Tak for introduktionen og invitationen. Det er et imponerende fremmøde. Jeg sætter selv personlig rekord i dag. Jeg har ikke talt for 350 mennesker før. Æskulapsnogen er grækernes symbol for sundhed og evig ungdom, og det er jo specielt ikke sundhed og evig ungdom, vi kommer til at snakke om i dag, og på den anden side har jeg så Justitia, kvinden, som sikrer, at vi er overholder lovgivningen. Så min opgave i dag bliver at prøve at få sat de der to sammen til én ting. Hvad kan vi bruge juraen til inden for lægevidenskab? Det bliver tungt. Der er masser af paragrafer i det her, og jeg kan jo lige så godt sige med det samme, at jeg kan jo ikke nå på 30 minutter at gennemgå 2x7 siders vejledninger, så jeg vælger at tage nogle af de punkter frem, som efter min mening både kan vække diskussion, men som også er nogle af faldgrupperne, som vi skal tænke over, når vi står i situationen. Jeg starter et helt andet sted. Jeg starter i Sydafrika. Der var to af mine sygeplejersker nede med en poster for en del år siden, og var så på studiebesøg på St. Augustine Hospital i Durban. Og der har man i forhallen simpelthen sat en stor poster op, hvor man har angivet, hvad patientens rettigheder er. Og patienterne har dernede 13 rettigheder. Det er vi jo også vant til at have i Danmark, at sådan er situationen, at patienterne har masser af rettigheder. Men hvad der måske er en lille smule anderledes dernede, er, at patienten har også nogle pligter. Og det er vi nok ikke så meget vant til at tale om her, at patienten faktisk også har nogle pligter over for os. Den første pligt, det er, at de skriver, at man skal være så venlig at angive sine ønsker omkring sin død. Og det er jo rigtig smart, at faktisk, at vi allerede der i forhallen gør folk opmærksom på, at det vil være en rigtig, rigtig god idé, hvis du sørger for at snakke med os om, hvis du har nogle specielle ønsker af den ene eller den anden art. Den anden pind, som jeg så elsker, det er den nedenunder, der står så, i øvrigt vil vi gerne have, at du sikrer dig, hvad omkostningen er ved behandlingen og sørger for betaling. Så hvad er det i virkeligheden, der står? Der står, fortæl os, hvordan du har lyst til at dø, og fortæl os, hvordan du har tænkt dig at betale for det. I 2003 mødtes et antal betydningsfulde intensivlæger i Bruxelles, der er en international konference hvert år i uge 12. Og de udtalte, at man havde en tiltagende bekymring for, at medicinsk praksis måske ikke blev accepteret af domstolene. Det, der var sket igennem 80'erne, 90'erne og 0'erne, først i USA, så i Europa, er jo, at vi er blevet bedre og bedre til at holde folk i live, og vi nu også er nået måske den situation, hvor vi i tiltagende grad, måske næsten i de allerfleste tilfælde, i hvert fald på intensivafdelingerne, er nødt til aktivt at tage nogle beslutninger omkring, hvad vi vil behandle og hvad vi ikke vil behandle. Det sker også nu i de mellemøstlige lande, det sker også i Østen med cirka 10 års forsinkelse. Og de var simpelthen bekymrede for, at vi nu havde kastet os ud i forskellige behandlinger, forskellige muligheder for at tage beslutninger, som der ikke var lovhjemmel for. At vi havde overskrevet måske vores kompetencer i forhold til, hvad lovgivningen sagde. Så man kan sige, at deres anbefaling var, at vi bliver nødt til at sikre os, at lovgivningen er i orden. Det lyttede man til i Norge. Så Helsedirektoratet udsendte i april 2009 en vejledning, som hedder Beslutningsprocesser ved begrænsninger i livsforlængende behandling, kort og klart. Og det skulle man måske også have gjort i Danmark, fordi den shitstorm, kan vi vist godt kalde det, som ramte Herlev sygehus i januar 2011 omkring de hemmelige koder, ville jo ikke være opstået, hvis man havde haft retningslinjer for det på det tidspunkt. Rollator bestemmer, om du skal leve eller dø, det var overskriften på TV2-nyhederne. Da de breakede de her nyheder, og nedenunder stod der ikke kun døende bliver ikke genoplivet. Og jeg oplevede, var involveret i det, fordi jeg havde skrevet nogle ting om det tidligere. Jeg oplevede blandt andet en datter sige, min far havde prostatacancer, det kan da ikke være rigtigt, at de ikke ville genopleve ham. Altså vi har jo nogle problemer der med også en forståelse fra andre, fra patienterne og fra de pårørende til, hvad kan vi og hvad kan vi ikke. Så vi burde have haft en vejledende på det tidspunkt. Svenskerne kom foran os.
endnu kortere at yde eller ikke yde livsforlængende behandling, så kan man sige, så kan det ikke siges kortere. Der, hvor svenskerne så måske dummede sig lidt, det var, at de skrev så en vejledning på næsten 80 sider, hvor danskerne fik lavet den allerlængste overskrift til gengæld. Til gengæld så sørgede de for kun at lave en vejledning på 7 sider i første omgang i 2012, og en yderligere vejledning, som gælder uden for sygehusene i 2014. De er super skarpe, de er super operative. Man bør efter min mening læse de her vejledninger, hvis man arbejder inden for sundhedsvæsenet. Men jeg skal tage nogle få af punkterne frem. Jeg vil egentlig godt starte med tre citater fra de nordiske vejledninger, som er citater, som kommer fra de tre chefer for de afdelinger, som har stået for det. Annemette Don, som nu er fyret fra Sundhedsstyrelsen, sagde, at begivenheden af sundhedsvæsenet har gjort det klart, at der er behov for guidelines. Det var hun i hvert fald klar over, for hun havde jo lige set den shitstorm, der ramte Herlev. Så hun synes bestemt, at det var vigtigt, at vi havde sådan nogle guidelines. Svenskerne sagde, at det er umuligt at give detaljerede guidelines, som er anvendelige i alle de forskellige komplicerede situationer, som opstår. Og så kommer det ord, jeg elsker, obskure situationer. Fordi det er det, vi nogle gange er ude i. Vi kan jo ikke forestille os, når vi sidder og laver de her guidelines, hvilke meget, meget mærkelige situationer vi kan komme ud i, hvilke meget, meget mærkelige patienter vi kan møde, hvilke pårørende vi kan komme ud for, kampe imellem pårørende osv. osv. Så der vil opstå obskure situationer, som ikke kan dækkes af guidelines. Og så rundede nordmændene meget smukt af ved at sige, at det er jo ikke bare lægevidenskab det hele det her. Det er ikke bare det, det gælder. Patientens værdier må også bedømmes, personlige, kulturelle og religiøse forhold, må influere på, hvad der opfattes som livskvalitet. Og jeg synes faktisk, de tre smukt runder rundt omkring, hvorfor er det nødvendigt, at vi har sådanne guidelines. Hvad står der så i Danmark? Ja, der står, at den behandlingsansvarlige læge skal med omhu og samvittighedsfuldhed. Og det er ikke min formulering. Det er noget, jeg har sagt så direkte fra Sundhedsstyrelsens vejledning. Og de bruger faktisk flere gange i deres vejledning, hvad jeg vil kalde værdiladede ord, værdibaserede ord. De har tænkt over tingene, og de prøver faktisk i deres vejledning at gøre klart, at det her ikke bare jura. Det er også noget med omsorg. Det er også noget med omhu. Det er også noget med samvittighedsfuldhed. Og det er her, jeg nogle gange godt kan opleve, at sygeplejerskerne er en lille smule hurtige på aftrækkerne og siger, enhver kan se, at den her patient må da kunne afsluttes nu. Men så mangler vi måske stadigvæk lige en lille smule omhu, eller en lille smule samvittighedsfuldhed, eller den sidste overvejelse omkring, har vi været rundt om det hele. Og så skal vi som læger i samarbejde med sygeplejerskerne vurdere, er det et behandlingsophør, vi snakker om? Altså skal vi aktivt stoppe behandlingen, eller er det nu, vi blot skal sætte nogle grænser for behandling? Det vil sige, vi kan tilbyde en vis sæt af behandlinger, men der er noget, vi vil undlade at gøre. Vi kan for eksempel sige, at vi vil ikke genopleve hjertestop, men på intensivafdelinger oplever vi også ofte at lægge en begrænsning, som hedder, vi vil ikke tilbyde dialyse, fordi så er endnu et organsystem gået til grunde, eller i hvert fald svært lidende, og det giver en rigtig dårlig prognose. Og så er der tre grupper af patienter, som det her gælder for. Den uafvendeligt døende patient, den svært invaliderede eller permanent vegetative patient, og så også for de ikke uafvendeligt døende, men hvor behandling ikke står mål med lidelserne. Altså det er jo vigtigt for os at sikre, at den behandling, vi giver, også er et gode for patienten. Og det står faktisk i alle de tre nordiske vejledninger et sted i deres tekst, at tingene skal stå mål med hinanden. Og nu kommer så den første faldgruppe. En habil og uafvendelig døende patient kan efter fyldestgørende information kræve behandling afbrudt, også selvom behandlingen er livsnødvendig. Vi har altså her at gøre med den autonome patient, som siger, jeg ønsker ikke at fortsætte behandlingen. Det gælder i princippet også en ikke uafvendelig døende patient. Jeg har hørt et interview i radioen for ikke så lang tid siden med en ældre dame, som sagde, jeg er træt af livet, jeg får gentagne gange lungebetændelser, jeg kan ikke forstå, hver gang jeg kommer på sygehuset, så giver lægerne mig penicillin og væske, og når jeg så er blevet rask, så sender de mig hjem igen. Jeg orker faktisk ikke mere. Hun er jo nævnt lige nøjagtigt her til, at hun faktisk kunne sige, jeg er ikke interesseret i den behandling, jeg giver. Men det kræver selvfølgelig, at vi giver hende lov til det. Det kræver, at hun er opmærksom på, at det er en rettighed, hun har. Faren ligger så her. Det gælder dog ikke, hvis afbrydelsen af behandlingen gør, at patienten dør lige efter. Så er det med lidenhedsstraf. Så er det straffelovens paragraf 239. Problemet er, at Sundhedsstyrelsen har skrevet umiddelbart. Og hvad er umiddelbart? Er det et minut? Er det en time? Er det 5 timer? Er det 5 dage? Er det 5 uger? Det er det ikke på nogen måde defineret.
Jeg har i forbindelse med et udvalgsarbejde været i kontakt med klinikchef Jens Hertel på Rigshospitalets neonatalafdeling, som stod i sådan en situation, og talte med Sundhedsstyrelsen om det. Og de ville ikke juristerne derinde udtale sig om det og sætte timer på. De sagde, at det må komme an på en domstolsafgørelse, hvis vi nogensinde kommer dertil. Så vi er altså ude i et limbo her. Man kan formentlig komme rundt om en del af det ved at argumentere for tingene, og vi har heldigvis ikke haft sådan en sag i Danmark, men man kan ikke afvise, at den kommer på et eller andet tidspunkt. Patienten ønsker fortsat livsbelængende behandling. Jeg har for eksempel en patient i respirator, det kan være en kol-patient, og nu erkender jeg, efter at have behandlet på den pågældende patient i 3 uger, at jeg kan ikke få vedkommende ud af respirator, nu vil jeg gerne stoppe behandlingen. Det går jeg ind og informerer patienten om, og så siger vedkommende, jeg ønsker at fortsætte behandlingen. Så må jeg faktisk ikke stoppe. Så er jeg forpligtet til at skaffe et hjemmerespiratorhold og køre denne god patient hjem og blive fortsat behandlet i eget hjem, også selvom det med sikkerhed kan fastslås, at patienten kun har kort levetid tilbage. Kan vi rydde os ud af den situation? Ja, det kan man faktisk godt. Der står i lovgivningen, at der skal så tidligt som muligt udarbejdes en plan for patienten, når den skal løbende evalueres. Det gør vi selvfølgelig altid. Så står der videre frem, at lægen kan den i en konkrete situation beslutte at påbegynde behandling i en periode for at se effekten. Lægen kan så sætte en grænse for, hvor længe denne behandling skal fortsætte, hvis patientens samlede situation ikke bliver forbedret. Så det, jeg har mulighed for at gøre, hvis jeg står i en situation, hvor jeg har en kol patient og siger, jeg vil egentlig gerne tilbyde den her patient en respiratorbehandling, jeg er bare meget i tvivl, om jeg kan rode mig ud af det igen. Det er med det samme at lægge nogle guidelines ind for min egen behandling og sige, at vi vil behandle i 14 dage, vi vil behandle i 3 uger, og på det tidspunkt skal patienten vise klare tegn til bedring, for eksempel kommer det an på, hvordan man formulerer det. Men på den vej rundt har jeg dermed givet mig selv en kattelem, hvor jeg kan slippe ud af det igen ved at sige, nu opfyldte patienten ikke de kriterier, jeg opsatte for, at behandlingen skulle fortsætte. Og så skal jeg som altid huske at informere patienten om, at sådan er reglerne. Den her har jeg ikke selv brugt. Men jeg bruger den i andre situationer. Jeg bruger den i situationer, hvor vi måske er uenige, enten i afdelingen internt, eller uenige med vores henvisende afdeling, en stamafdeling, omkring, hvor længe skal vi fortsætte behandlingen. Vi fastholder i min afdeling, at vi skal være enige hele vejen rundt, når vi afslutter en behandling. Og det kan tage tid, det kan også tage lang tid. Og vi kan have grupper, som står og siger, nu synes vi faktisk, at det har været varet længe nok, nu vil vi gerne stoppe den der behandling. Og en anden gruppe, der står og siger, det synes vi ikke. Så lægger jeg som regel, hvis jeg kommer afsted med det, en behandlingsgrænse ind og siger, jamen så tager vi og mødes igen om 24-48 timer, så tager vi en ny timeout. Er patienten så under bedring, fortsætter vi selvfølgelig. Hvis der overhovedet ikke er nogen ændringer, så må vi tænke os rigtig godt om igen. Er der kommet en yderligere forværring i patientens situation, jamen så kan det være, at den sidste gruppe, som var overvist om, at vi skulle fortsætte behandlingen, nu erkender, at det kan vi ikke. Og den vej rundt kan man også sikre sig, at dem, der starter med at være meget på og sige, jeg synes, vi skal stoppe, sagtens kan acceptere det, hvis de bare har et mål og en grænse for, jamen, hvor længe er det så, vi fortsætter, at de ikke bare siger, jamen, så kan I jo fortsætte uendeligt, men at man faktisk får snakket om, hvornår tager vi den næste vurdering. Hjertestop i Danmark. Udskrift for læger 2012, som I kan se, står der, at læger og patienter kan være uenige om genoplivning ved hjertestop. Det er en undersøgelse fra Herlev Sygehus, dialyseafdelingen på Herlev Sygehus, 117 dialysepatienter, eller 112, og 17 læger. 69% af patienterne ønsker at blive genoplivet, mens lægerne faktisk mente, at 88% af patienterne var velegnet til at blive genoplivet. 75% af patienterne mente, at de selv eller deres pårørende skulle have lov at tage stilling til det her, og lægerne mente, at ikke overraskende, at det var dem, der havde rettigheden til det. Og så var der jo lige de der 30% tilfælde, hvor man faktisk ikke var enige, hvor lægen måske synes, man skulle genopleve, og patienten ikke synes det, eller omvendt. Så er der jo rigelige muligheder for at komme ud i nogle diskussioner omkring, hvem har retten til de her ting. Og det her, jeg oplever, at mange læger falder i. For det er faktisk sådan, at den behandlingsansvarlige læge har beslutningskompetencen og det endelige ansvar. Punktum. Det her er en lægelig beslutning. Den står ikke til diskussion. Vi skal medinddrage patienten. Vi skal kigge på deres værdier. Vi skal kigge på deres ønsker. Men der er ikke tale om, at patienten skal give informeret samtykke. Patienten kan faktisk ikke stille krav om bestemt behandling, hvis vi som læger vurderer, at den er udsigtsløs. Hvis de er inhabile, skal vi kigge på deres livstestamente, og igen vil det komme som stor også for mange pårørende, at de kan faktisk heller ikke stille krav på patientens vegne.
Det har de ingen som helst rettigheder til. De kan vejlede os, de kan fortælle os om ønskerne, men de har ingen krav. Og så er der det her med oplysningspligt. 2007 er den her undersøgelse fra, og det er selvfølgelig før vejledningen blev udgivet, og jeg tror og håber meget på, at situationen er væsentligt forbedret på de danske medicinske afdelinger i dag. Men det, man spurgte om, det var, at man sendte spørgeskemaer til samtlige medicinske afdelinger i Danmark og sagde, når nu I tager en beslutning om ikke at ville genopleve en patient efter hjertestop, informerer I så patienten om det. Det sagde 16% af de medicinske afdelinger, at de altid gjorde, og 10% af afdelingerne sagde faktisk, at de aldrig gjorde det. Det er ikke så godt, fordi så ender man altså i patientombudet. Det er manglende omhu, hvis man ikke lever op til sin informationspligt. Men så kommer der igen nogle af de her værdiladede ord fra Sundhedsstyrelsens vejledning. Vi skal vise respekt og omsorg for patienten. Og det betyder selvfølgelig, at vi skal tage til gengivelse med en samlet vurdering af behandlingsmulighederne. Og det betyder selvfølgelig også, at vi skal tænke os om, hvis vi har en patient, som har et udtalt ønske om at leve videre, hvor vi måske står og har en anden holdning, så kan det sagtens være til diskussion, men endegyldigt er det altså vores beslutning. Faktisk kan det nogle gange være tilstrækkeligt bare at fortælle patienten, der ikke er flere behandlingsmuligheder, påpeger Sundhedsstyrelsen i deres vejledning. Vi er tit ude i et problem, når vi får en patient indlagt, hvor vi tidligere har taget beslutninger. Det kan være for eksempel en kol-patient, som ikke har ønsket at blive lagt i respirator, eller det kan være en svært hjertesyg patient, som kommer ind, hvor der tidligere er taget stilling til, at vedkommende skal ikke genopleves efter hjertestop. Er det nu en aktuel situation? Er det ikke? Hvordan er det nu med den tidligere beslutningsgrænse? Skal den stadig opretholdes? Jeg har en kollega, som altid hævder, at det skal den ikke, fordi det kunne jo tænkes, at patienten havde mødt sit livs lys og var blevet dybt forelsket og nu faktisk gerne ville leve videre, efter han tidligere havde været indlagt og ikke havde nogen pårørende. Det kunne også være, at vedkommende havde glemt at aflevere nøglen til, eller sige, hvor nøglen til pengeskabet er min kollegas argument. Det må jeg så sige, synes jeg er lidt åndssvagt. Hvis man en gang har sagt, at man ikke vil genløse, at jeg stop, så synes jeg også lige, man skal huske at sige, hvor nøglen er til pengeskabet, så vi har det på plads. Men hvad er det så, der står i vejledningen? Der står, at lægens beslutning skal til enhver tid være aktuel, men så siger de også, at der taler om en kronisk tilstand, så må vi formode, at i en vis tid derefter er det gældende. Jeg har siddet med i en arbejdsgruppe i Dansk Institut Selskab, hvor vi lige har revideret de etiske retningslinjer. Det gjorde vi i november måned sidste år, blandt andet på baggrund af, at lovgivningen nu er blevet ændret. Og det er vores holdning i arbejdsgruppen, at snakker vi om kroniske fremadskridende lidelser, for eksempel terminal cancer eller terminal kol, så gælder de beslutninger igen. Fordi det her er en langsom fremadskridende sygdom, som vi ved på et tidspunkt vil kunne koste livet for den pågældende patient, så bliver de indlagt under det samme billede igen, så anser vi det for stadigvæk gældende, hvis de tidligere har udtrykt ønske om ikke at ville i respirator, eller ikke at ville genopleves. Kommer de ind med en appendicit, så skal de selvfølgelig behandles, for det er en anden sygdom og et andet scenarie, vi står i. Nogle er nok faldet i søvn nede på de bagerste rækker, fordi det har været tungt det her, men altså så vil jeg foreslå, at det er nu, I skal være en lille smule skarpe, fordi det er nu, I får de her meddelelser om, hvordan man skal forholde sig videre frem. Nordmændene har simpelthen lavet en fantastisk vejledning omkring det her, og jeg godt ærger mig lidt over, at de enkelte sundhedsstyrelser, det ser slet ikke ud til, når man læser, at de på nogen måde har skævet ind over landegrænserne og hugget de gode idéer fra hinanden. Hver især har siddet på deres bjerg og skrevet deres egen vejledning, uden at tænke over, hvad de andre har gjort. Nordmændene siger, at der er 11 spørgsmål, som man skal overveje, når man overvejer at begrænse en terapi. Er vi sikre på, at vi ved nok om prognosen? Har vi vurderet det hele medicinsk korrekt? Er patienten kompetent i øjeblikket, så har vi et informationsbehov og en samtale med patienten som en stor nødvendighed. Hvis ikke de er kompetente, så skal vi huske at snakke med de pårørende. Har vi informeret dem? Har vi hørt, hvad de siger? Og har det gjort, at vi nu kender patientens egne ønsker omkring livsforlængende behandling? Og hvad er afvejningen mellem udbytte og belastning ved nuværende behandling? Det har jeg omtalt tidligere. Altså, behandlingen skal stå mål med de resultater, vi håber at opnå, og patientens lidelser må ikke være for store. Har vi evalueret? Har vi udtømt alle behandlingsmuligheder nu? Er vi sikre på, at vi har været hele vejen rundt? Og når vi har gjort alle de tanker, så skal vi overveje, hvad er det så, vi skal ophøre med? Og her er man også nødt til at være knivskarp i en afdeling. Fordi der ligger altså undersøgelser, som viser fra USA, at i situationen, hvor man havde taget beslutninger om at begrænse én ting, så viste det sig i 66% af tilfældene, når man så på det videre behandlingsforløb, så blev der foretaget yderligere begrænsninger,
uden at det blev dokumenteret i journalen, uden at det havde været diskuteret ved en fælles konference, at de enkelte læger, når jamen, vi har taget en grænse, at så begynder det pludselig at skride rigtig voldsomt. Jeg har selv oplevet, efter vi har taget beslutning om patienter, der ikke skulle lægge til respirator, at en sygeplejerske kom til mig og sagde, så skal jeg vel heller ikke skrue op for ilten. Jo, det skal. For ellers havde jeg skrevet journalen, at vi skulle ikke skrue op for ilten. Hver især af de begrænsninger, vi tager, er vi nødt til at beskrive omhyggeligt i journalerne. Har vi diskuteret det hele færdigt i behandlingsteamet? Har vi sikret at snakke med vores sygeplejerske om god palliation og sygepleje? Har vi bevaret patientens værdighed? Er der nogen uenighed om beslutningen? Det kan der sagtens være. Er der så et sted, vi kan hente hjælp? Skal vi have en second opinion på? Og til sidst, men super vigtigt, er proces, argumentation og beslutning veldokumenteret i journalen, fordi det er den eneste måde, man sikrer sig på, at man ikke får ørerne i maskinen, hvis man ender i patientombuddet. Men hvis alt er dokumenteret, så vil man i disse situationer, som er gennem alle de her 11 punkter, stå med meget sikker grund under fødderne i en eventuel klagesag. Og hvad er det så, jeg gemt ned under den blå? 9 af 11 ovenstående punkter kræver, at man kommunikerer. Det her er en kommunikationsøvelse langt hen ad vejen. Jeg har, fordi den bliver lagt frem, har jeg lige pinpointet her, hvor I kan finde vejledningen, så de ligger fremme, og er hermed færdig. Tak. Ja. Er der nogen, der har nogle spørgsmål til? Ja. Har vi en mikrofon herovre? Hvis du måske lige siger kort, hvem du er og hvor du kommer fra. Hallo. Jeg hedder Anita Minker og praktiserende læge. Du siger, at beslutningen skal være aktuel, men der kan være undtagelser der, hvor patienten har kronisk sygdom. Spørgsmålet til dig er, hvordan er det så med alder? Fordi vi har jo rigtig mange gamle mennesker, og en af dem bor i plejebolig. Ja, jeg spørger, hvordan er det med de gamle mennesker? Altså dem, som er 95, og hvordan er det med den aktuelle beslutning. Altså den skal være aktuel. Men når man så er blevet ældre, hvad sker der så med den beslutning? Er det at sidestille med kronisk sygdom? Altså vi har diskuteret det i vores arbejdsgruppe på Dansk Selskab, og vores daværende formand udtaler jo meget tydeligt, at alder i sig selv er ikke et kriterium. Så du kan ikke tillade dig at sige, at denne ældre mand skal ikke genoplives, fordi han ligger i respirator. Men du kan tillade dig at sige, at denne mand ligger i respirator, han er i øvrigt også ældre, så derfor så kan vi gøre det. Alder i sig selv er jo ikke noget kriterium, men det er muligt, at jeg misforstår dig. Ja, det går. Fordi... Tal helt tæt op i mikrofonen. Spørgsmål går på, vi har været ude, og vi har taget en beslutning om, at der ikke skal laves genoplivningsforsøg. Ja, okay. Det vil sige, at nu er det en aktuel beslutning, men der kan jo gå et halvt år, og så er det, du siger, at beslutningen skal være aktuel. Men jamen, hvordan er det med alderen? Den må jo vel også være en faktor, som tæller ind som en kronisk sygdom, at vi kan sige, at så gælder den også fremadrettet. Jamen, jeg tænker, at man selvfølgelig skal informere, altså patienten eller beboeren på plejehjemmet er jo den, som typisk vil bringe den her situation op, eller det kan være i samarbejde med lægen, at man siger, nu vil vi gerne tage den beslutning. Så bør man jo også informere patienten om, at hvis din situation af en eller anden grund ændrer sig markant, så er du ligesom selv forpligtet til også at sige, at nu har jeg ændret ønske. Men jeg tænker, at en beslutning, som en gang er taget på en 95-årig eller en 85-årig, for den sags skyld, om jeg ønsker ikke genoplivet ved hjertestop, vil jeg altid anse for at være fremadrettet gældende. Godt, det var det, jeg det var det, du havde brug for at vide. Yes. Fordi ellers må vedkommende selv sige til, hvis der er et eller andet i hans livsvilkår, der ændrer sig så meget, som man siger, nu ønsker jeg at fortsætte livet. Så er det altså ham selv eller hende selv, der er aktivt? Ja, det vil jeg være. Ja. Og det kan man jo så snakke med dem om i forbindelse med, at man har den her samtale og sige, skulle der nu pludselig være situationer, der gør, at du siger, jamen nu har jeg for eksempel fået det meget bedre, hvis man forestiller sig det, eller jeg flytter fra plejehjemmet igen, eller whatever. Jamen så trækker jeg mit tilsagn tilbage. Det er jo uhyre sjældent, at det her foregår. Men ellers ved jeg sådan set næsten ikke, hvad det skulle være for situationer, hvor ikke, at det vil være fremadrettet evigt gældende.
Jeg vil i hvert fald, hvis jeg sad som den, der skulle se på det i patientombud, sige, jamen selvfølgelig må det være en gældende rettighed. Eller en gældende beslutning, som fremadrettet gælder. Ja, der er et par stykker dernede. Men det er også derfor, jeg tager den frem, fordi det er en af dem der, der har voldt vanskeligheder for os ikke tidligere. Og den kommer faktisk først frem i 2014-vejledningen. Den er ikke med i 2012-vejledningen, men den kommer med i 2014-vejledningen, hvor man pludselig begynder at tale om aktualiteten, som jo så lige pludselig begynder at give os en stor hjælp, som vi ikke har haft tidligere. Yes. Ja, Carsten Sikker fra Fredericia Sygehus. Jeg ligger på det. Jeg kunne tænke mig, om du kunne give en definition om det der begreb uafvendelige dødende. Fordi et eller andet sted, hvis man tager det kategorisk, så er vi alle sammen uafvendelige døende. Men og hvis man ikke kan det næste spørgsmål, så er det ikke et eller andet sted et overflødigt begreb i den her sammenhæng? Jo, det kan man sige, fordi det er jo langt hen, eller i hvert fald hvis du bevæger dig, som jeg gør, på en intensiv afdeling, så kan det være rigtig svært at vide, hvilke patienter der er uafvendelige døende, fordi vi i høj grad kan holde dem i live i en længere periode. Men det er, hvis jeg på nogen måde, jeg vil sige, det er ikke mit udtryk, det er et udtryk, som er taget direkte fra vejledningerne, og et udtryk, som er anvendt i lovgivningen igennem rigtig, rigtig mange år. Jeg vil sige, et tiltagende svigt af tiltagende antal organsystemer, som gør, at patienten inden for en særdeles overskuelig fremtid vil dø. Den bliver lang, men sådan, jeg kan nok ikke gøre det meget mere tydeligt, men det er sådan, jeg vil sige det. Flere organsystemer, tiltagende svækkelse, stor sandsynlighed for, at du snart dør. Sidder den lige i skabet, eller hvad? Jeg hedder Susanne Vammen, og jeg er den nuværende formand for Anæstesiologisk Selskab. Og jeg er nok ikke helt enig med den, som du citerede, den tidligere formand, at alder i sig selv ikke er noget kriterium. Altså, vi bliver jo ikke... Den faktor, som ikke ændrer sig, er, at vi bliver jo altså ikke yngre, når vi har taget en beslutning og tænker et halvt år frem. Og jeg synes, at vi trænger til at gøre lidt op med den forestilling om, at når man når sent i livet, at man så får hjertestop. Jeg mener, det er en samlet proces, der sker, hvor til sidst hjertet sætter ud. Og at forestille sig, at man kan genopleves til noget, som er tilbage til en situation, som er bedre end den, man får det her såkaldte hjertestop af. Der er noget, der skurer i mine ører. Og det er jo en situation, vi til hverdag kommer ud i. Jeg selv kører akutlægebil, og der kommer man jo i talrige tilfælde ud på plejehjem eller eget hjem, hvor en ældre borger simpelthen er død. Og det ord må vi ligesom ikke bruge. Det hedder så, at nej, de har fået hjertestop, og nu skal du gå i gang med aktiv behandling, og vi skal gøre det på et lille grundlag. Og den del, synes jeg, vi er nødt til at tage stilling til. Hvad er det, din pointe er? Min pointe er, at alder har en betydning. Det kan ikke nytte noget, at vi forestiller os, at fordi vi når højt op i livet, jeg vil da også gerne leve og være kvik og se mine børnebørn og måske oldebørn, men på et eller andet tidspunkt, så slutter livet, og den del er vi nødt til at acceptere, både som behandlere og som borgere. Ja, Hans Henrik. Jamen Susanne, jeg kan jo ikke være, mere enig. Altså problemet er jo sådan set bare, at lige i øjeblikket står det ikke med i lovgivningen, at det kan stå som et selvstændigt kriterium for, om vi skal behandle eller ikke skal behandle. Men den værdidiskussion, synes jeg, er uhyre vigtig. Og jeg synes jo også, at de tal, som er kommet frem for et par år siden, fra hvem man genopliver i København, og hvordan det egentlig går, de plus 85-årige, at det er en diskussion, som er rigtig, rigtig vigtig for os at tage. Fordi folk ved ikke, at resultaterne er så dårlige, som det er for de plus 80-årige. Ja, der var lige et spørgsmål der, og så har vi det her. Ole Hartling fra Vejle Sygehus. Paragraf 239 i straffeloven siger, at man må ikke afbryde en behandling, hvis døden indtræder umiddelbart efter, for så er det at ligne med aktiv dødshjælp. Det har vi i etisk råd i 2002 anbefalet, at man lavede om. Det er jo en gammel paragraf, og det står ikke direkte i straffeloven, men i lovens bemærkninger. Så man kunne godt, også fra Sundhedsstyrelsens side, anbefale, at man ændrer det her punkt. Og jeg vil spørge, hvad du
om du ikke støtter det, fordi vi synes jo, at hvor er så patientens selvbestemmelse med hensyn til behandlingsfortsættelse, selvom man har denne effekt, at det sker hurtigt efter, burde man så ikke respektere autonomien under alle omstændigheder, og så holde til, at det sker hurtigt, om så må sige. Jeg kan kun være fuldstændig enig, fordi det er jo den situation, vi nogle gange står i på de intensive afdelinger, at vi gerne vil afbryde en respiratorbehandling, og det er netop det, der holder patienten i live. Og der bliver en kausal sammenhæng imellem de to handlinger. Så det kan jeg kun være enig i, at det burde man kunne gøre. Fordi så længe vi stadigvæk holder os for øje, at det er på patienter, som er uafvendeligt døende, eller som vil dø, hvis ikke vi støtter deres behandling, så snakker vi jo ikke med lidenhedsdrab, så snakker vi om, at vi stopper en behandling, som ikke har nogen udsigt. Ja, der var lige, og jeg tror nok, at vi har et par folk fra Sundhedsstyrelsen iblandt os i dag, så det kan jo være, at de skal spidse ekstra meget øre her. Ja, der er lige en ung herre der og en ung herre her, og så tror jeg, vi lukker med spørgsmålet, medmindre der er nogen, der virkelig råber højt. Værsgo. Jeg hedder Stan Jensen og er fra Aalborg Sygehus. Tak for et fint foredrag. Du bruger meget ordet vejledninger, og så kommer du ind på lovgivning også. Er der en sammenhæng mellem vejledninger og lovgivning? Er det sådan, at alle vejledningerne også er lovgivning? Andet, jeg godt vil spørge dig om, det er, at du siger, at det er lægen, der har ansvaret. Og det er måske også nok rigtigt. Vi har i mange tilfælde gjort det på den måde, at hvis det er sådan, specielt hvis det er en inkompetent patient, at vi samler de mennesker, der kærer sig om patienten, i en gruppe. Det kan være venner, bekendte, familie, sygeplejersker og læger, og sidder og diskuterer lidt, hvor er vi, og har vi været rundt om det hele, som du siger, og så når frem til en fælles beslutning. Og det er måske i mange tilfælde bedre, end bare at slå fast, at det er lægens ansvar, om der skal behandles eller ej. Det synes jeg ikke altid, det er. Men det kan godt være, det er ham, der bør drage til ansvar i sidste instans. Men vejledninger og lovgivning, er det det samme? Det synes jeg var et rigtig tarveligt spørgsmål. Fordi jeg er jo ikke jurist, og det giver mig faktisk nogle problemer lige nøjagtigt at svare knivskarpt på, hvad der er lovgivning og hvad der er vejledning. Vejledninger er jo vejledende, og det vil sige, at der, man kan afvige frem på en eller anden måde. Det ved du formentlig også selv, hvis man skriver. Man skal ikke skrive, at vi skriver en lov her på afdelingen, vi skriver en vejledning, fordi så er der mulighed for at få speciallægen at afvige fra det, der er gjort. Men hvis jeg skriver, at her er en regel, så må den ikke afviges. Så det bliver mit svar lidt. Vejledninger kan man afvige fra, lovgivningen må man ikke afvige fra. Og så kan jeg kun være enig med dig i, at selvfølgelig bør det være en teambeslutning, og det synes jeg også, jeg lægger op til de 11 spørgsmål, at det er sådan. Det er, man står skidt i en situation, hvis man får en klagesag på halsen, og man er den eneste, som alene har taget beslutningen. Det kan jeg kun være fuldstændig enig med dig. Jo flere, der har været med omkring det her, jo bedre er det. Og jeg siger i hvert fald altid til mine yngre læger, det er både de aller yngste læger, og det er også vores uddannelsessøgende læger, der er på vej til en specialuddannelse, siger jeg til dem, I er rigtig, rigtig velkomne til at tage nogle beslutninger. Kom frem og vær med til det her, men sørg for lige at rafle den af med en speciallæge, så det er en speciallæge, der står som har været med til at tage beslutningen, fordi så er vi sikre på, at vi står på mere sikker grund, hvis der kommer et spørgsmål til beslutningen. Ja, et sidste. Nej, ikke nogen spørgsmål. Er der en supplant til et spørgsmål, eller skal vi? Ja, der var et hernede. Helena Sejerby fra Hvidovre Intensiv. Det er mest en kommentar til det her med at lave til fælles teambeslutninger og inddrage de pårørende også. Så at jeg skal bare understrege, at det er enormt vigtigt, at man holder fast i, også i de samtaler med de pårørende, at det er de sundhedsprofessionelle lægerne, der tager beslutningen, sådan at de pårørende ikke lige pludselig går fra sygehus med oplevelsen, at de selv har skulle tage beslutningen om deres kære eller deres skal dø. Det er en rigtig god pointe. Jeg synes nogle gange, man simpelthen kan se, hvordan skuldrene falder ned på de pårørende, hvis man siger til dem, sørg nu for at give os de oplysninger, men det er os, der tager beslutningen. Og gudskelov er der nærmest nogle af dem, der siger, vi var bange for, at det var os, der skulle beslutte det ene eller det andet. Det er en rigtig god pointe. Tak for det. Yes. Tak for spørgsmålet, Hans Henrik Bylov. Tak for det, og giver ham en hånd.